nu. Hvad er det? Jeg har aldrig prøvet det. Det opdager jeg nu. Og det er 1000 kroner det her. Det er 1000 kroner. Men nu kæft. Men det er jo fordi man ikke kan jo, ellers har du ikke sat 1000 kroner på højkant. Vi kan også Hvem har gjort det der til julefrokosten? Det får noget det der efter. Nej, hvem har gjort det? Det gjorde Kenneth. Gjorde det. Brækker han sig? Nej. Hvad sker der med det? Man kan jo ikke få det shit ned der. Men det lykkes ikke. Hvad så? 1000 kroner. Jamen spørgsmålet er, hvis man lige skal være tør i munden, eller hvad fanden? Det er fuldstændig ligegyldigt, når du først har taget skeen i munden, så er det fuldstændig ligegyldigt, om du er tør eller våd. Hvad så? Men man kan jo ikke sluge det her shit. Du kan da blande det med spyt, jo. Så kan du jo slet ikke synge det. Er det rigtig kanelet der? Nej, det er cayennepeber. Ja, det er jo nemt nok. Kajennepeber er jo nemt nok. Hvad så? Ej, jeg skal lige... Det der, det er jo hjertet. 1000 kroner, kom nu. Du siger, du har ikke engang en bad. Hvem skal vi til? Er det Gier? Burde du Helt skal ned. Kom nu. Må vi se skeen? Den bliver meget, meget tør. Er du nede? Jeg tror, vi bliver 500 kroner færdige her. Hvad? Jeg tror, vi bliver 500 kroner færdige. Ja, det tror jeg ikke, vi gør. Det tror jeg ikke, du bekymrer dig. Skal du få den ned? Der var ikke nok på, der var ikke Peter. Jeg sagde, hold det, 500 kroner fra dig selv. Det gør man ikke, når man er færdig. Har de spist en skefuld kanel? Er du færdig? Bare overalt. Ja, det er sgu fint nok. Der var ikke nok på. Det var smagen. Men det var hvad for